bakker. Vi blev nervøs, for scanningen viste, der var kun én vej, og det var kemo. Men du var sej. I flere måneder, der kørte vi to på hospitalet i den tro, at den kræft, der sad så dybt, kunne blive mindre og helt ydt. Og det skete, det viste sig, at den knude var blevet lidt mindre. Det var så skønt, vi var helt op at køre. Det var sol og sommer hjemme hos os. Efter den pause skulle vi ud på hospitalet, for scanningen viste, at den var vokset igen. Den satans kræft var for os. Men du kæmpede, du gav aldrig op. Lægerne og sygeplejerskerne, de var så søde, men du blev indlagt igen og igen. Med vand i kroppen, det hobede sig op. Ja, den kræft og kemo havde ødelagt din krop. Det der skulle være glæde, blev pludselig fatalt. Alting, det gik så galt. Du så stille ind den 19. marts 25. Vi var alle hos dig. Vi tændte et lys. Det var så smukt. Det var så tragisk. Hvor er du nu?